De mange mindre filmselskaber, som var kommet til under guldfeberen, var efterhånden nu forsvundet igen. I 1918 var der kun fire tilbage. Deriblandt Kinografen, som i april havde premiere på Livets Stormagter. En film af Alfred Kohn med Olaf Føns og Robert Smith i nogle af de større roller. Den første verdenskrig fra 1914-18 satte også sine spor i den danske filmindustri. På Nordisk Film havde man i året 1916 fremstillet 123 film. I 1918 blev det kun til 44. Det var blevet sværere at have kontakt med verdensmarkedet. Blandt de nordiske filmproduktioner, som endnu vakte interesse, var Himmelskibet. Den havde premiere i februar 1918. Ole Olsen havde selv, sammen med Sophus Michaelis, skrevet manuskriptet til denne fjerde og sidste af de store fredsfilm. Hovedrollen havde Gunnar Tolnes. I Himmelskibet, som er på vej mod Mars, er der opstået mytteri, fordi flere blandt besætningen ikke tror, de vil nå målet. Fra Mars sender beboerne kraftige tiltrækningsstråler mod Himmelskibet og får det landet på planeten. Sporene viser sig at være et folk, som åndeligt og sjæleligt er nået langt videre end jordmenneskene. Fyrsten på Mars udvælges blandt visdommens ældste. Han giver Himmelskibets besætning en venlig modtagelse og sender dem tilbage til jorden med et fredsbudskab. Lau Lauritsen, som i krigsårene instruerede over 150 film på nordisk, havde i 1919 fået ideen til en forviklingskomedie med en lang ranglet person og en lille vagabondmakker. Det blev til filmen Et sommereventyr eller De keder sig på landet. De to vagabonder blev spillet af Åge Bendiksen, den lille, og Carl Schenstrøm, den lange. Han blev senere kendt som Fyrtårnet. Lau Lauritsens idé med vagabondparret blev begyndelsen på en af dansk films senere verdenssucceser med Fy og Bi.